I Dronningens Kvarter i Taulo opføres i disse dage et nyt lager- og logistikcenter. Det er det nye store logistikcenter her i Trekantsområdet, hvor vi vil fremadrettet sikre, at vi har de bedste muligheder for, at virksomheder både nationalt, lokalt, men også internationalt, kan få lov til at operere både i forhold til produktionslogistik og lagervirksomheder. Og det nye logistikcenter skaber nye arbejdspladser. Det kan være flere hundrede arbejdspladser i hver af de her units. Så engang når vi er færdige, jamen, så har vi jo langt flere arbejdspladser her i området. Og centret bliver der også i en anselig størrelse. Vi bygger lige nu 15.000 kvadratmeter og to units, som kommer til at stå klar her i slutningen af 2021. Og så bygger vi ellers løbende efter, hvordan markedet ser ud, og hvordan løbende kunder kommer ind. Ej, så Sten, det du ser her, det er den her helt specielle søjle, vi laver. Det vidner der også på, at den satsning, Fredericia har lagt på transport- og logistikområdet i Taulo, er det rigtige. Det er der jo også udlandske virksomheder, som det her belgiske selskab, der får øje for, og det er en rigtig god investeringscase at lægge sine investeringer her i Fredericia. Borgmester Sten Vrist glæder sig da også til at se det færdige resultat, og ikke mindst, hvem flytter ind. Det bliver spændende at se, hvem det er, de så får udlejet til, eller får solgt ud til, at det her projekt, og hvad det er for nogle virksomheder, der kommer til. Men lige nu er det jo et kæmpe byggeriarbejde, der er i gang. Og jeg tror faktisk, at de er ved at rejse sådan en helt særlig af de her søjler her. Så det er faktisk ret spændende.